Hej drenge og piger. Mange Magnus, vi har om appelsinformen og sinusrelationen. Det vil vi fortælle jer noget mere om senere. Hej, jeg vil fortælle lidt om sinusrelationen, som vi har her. Og ved den her opgave, der skal vi prøve at finde ud af sidelængden C. Og vi har vinkel A og vinkel C, og så har vi siden A. Ud fra de tal, der kan vi så udregne vinkel side C. Og det gør vi ved at sætte de her to op. Og så skal vi egentlig bare på tallene ind. Så 67 over sinus til vinkel A, som er 56, lige med C over sinus til vinkel C, som er 80. Nu har vi sat tallene ind, så ud fra det her, så kan vi så udregne sidelængde C. Og det gør vi ved at sige 67 ganger det med sinus 80 over sinus til 56. Det giver 79,6. Jep, så har vi fået 79,6. Og det er så side C, der giver det. Hej. Denne gang der skal vi udregne vinkel B ved hjælp af sinusrelationen. Det nye, man skal gøre, når man skal udregne en vinkel, det er, at man vender den her om, sinusrelationen om. Den vender man om, som før der havde vi sinus A nederst, nu har vi sinus A øverst. Og vi har side B til 158, vinkel A til 37 grader og en side A til 121. Og det vi gør nu, det er så, at vi putter tallene ind. Så ja, det kommer jeg lige i gang med nu. Sinus A, den er 37 grader, og siden A, den er 121. Så skal vi jo finde vinkel B, så derfor bruger vi også den her. Så sinus B og B til 168. Jeps. Og nu skal vi så udregne sinus B. Og det gør vi sådan her. Jeps. Så sætter vi de 158 her øverst. Og ganger det med sinus til 37. Over 121. Og det giver så, som det skriver jeg lige hernede, det giver 0,7858. Og når man skal udregne en vinkel, så skal man så sætte det i sinus, i minus første. Så det vil jeg lige gøre. Sinus i minus første, og så sætter vi vores tal ind 0,7858. Det er lige med en vinkel, som hedder 51,8. Okay. Før der fandt vi ud af, at vinkel B den var 51,8 grader. Men for at være helt sikker på, at den er det, så skal vi lige regne lidt mere. Fordi der er nemlig to løsninger til vinkel B. Og vi fik før et resultat, der hed 7,858. Og hvis vi bruger enhedscirklen som forklaringsmiddel, så kan vi se det her. Og 0,7858, det ligger cirka her.
tegner vi en trekant til hver side. Og vi ved, at vinklen her, den var 51,8 grader. Men resultatet til vores udregning, det kunne faktisk også godt blive denne her vinkel. Og den vinkel, den finder vi ved, at hver minus er 51,8 grader, fordi vi ved, at den er symmetrisk her og her. Så vi siger 180 minus 51,8 og det giver så 129,2. Men da vi ved, at vores vinkel B, det ikke skal være en stum vinkel, så kan vi udelukke den her. Og så er vi sikre på, at vores vinkel, det er 51,8 grader. Sinusrelation er, som navnet antyder, en relation. Og sinusrelation er et sammenhæng mellem vinkler og sidelængder i en vilkårlig trekant. Formlen virker ved alle trekanter, altså også ved spidse, rette og stumvinklede trekanter. Den øverste sinusrelation, vi har her, det er til at udregne en vinkel, og den nedenunder, det er til at udregne sidelængder med. Her har vi... Ja, hvis du tager en vilkårlig trekant, kan du bevæge eller beregne arealet ud fra den her formel. Og det betyder så, at denne formel, der kommer her, også er opfyldt. Og det, du kan gøre nu, det er, at vi har en halv ved alle udtrykkene her. Så dem kan vi trække fra ved alle udtrykkene, og så får vi det her. Til sidst, der divideres de her udtryk med a gange b gange c, så det ser sådan her ud. Og når du dividerer, så ophæver du. Så her kan vi sige, så kan vi simpelthen strække dem herover. Så det bliver sinus til vinkel c over c. Og det samme her, så tager vi AC, og så AC over hernede, så det bliver sinus til vinkel B over B. Og det samme gør vi hernede. BC strækker over, tager BC hernede, og så gør vi det samme her. Sinus til vinkel C over C. Og hermed er vores sætning bevist. Jeg vil nu bevise appelsinformen. Og appelsinformen, den bruger man til at finde arealet i en vilkårlig trekant. Ja. Men for at finde arealet, så skal man kende højden først. Og højden, den finder man ud af, hvis det er højden til B, man vil finde, altså den her. Så ganger man sinus C med A. Og hvis det er højden til C, så er det sinus til A gange B, og hvis det er højden A, så er det sinus B gange C. Og lige meget hvilken højde vi tager, så skal den ramme vinkelret ind på her. Og når vi så har fundet ud af det, så sætter vi det ind her, og så ganger vi med C, hvis det er den oplysning vi har. Fordi det er grundlinjen til højden C. Og det samme gælder for HB, der er B, grundlinjen for HB, og så videre med A. Og hvis vi tager vores resultat heroverfra,
så kan vi sætte det ind i vores appelsinform. Og så har vi faktisk bevist den.